Trolltafel. In Horne. Og vi er ved Sjællandsbroen. Og der er mange fugle. Rigtig mange fugle. Og så er der også Rasmus Strack. Der kigger vi ud over Kalvebodbroen, og der ligger der en troldtafeland. Og derover er Vestermar, og huha, der er en motorvejsbro derude. Og endnu flere fugle derude. Huha, der er mange fugle. Og mange små skældesluer, men dem gider vi ikke at tælle i dag.